Så skal man sidde i kvarter, eller hvad? My baby, give me that special look. Så, du ser så er det ikke bare til at krakke det? Det er dejligt. Vil du ønde det? Nå, men vi tager lige kvarter, det er... Okay, det er virkelig varmt. Tøser, kan I komme? Ja. Ej, hvor er det ømt, det her. Nej. And this is how we make ladies. Ja, lige præcis. Så er det fisen, så skal vi sidde her i kvarter. Det er ikke fisen, det er super nice. Altså, det er sådan... Listen to me, sweet nothing.